dig der. Har du ingen energi eller styrke til at fortsætte din dag? Kan du virkelig ikke overskue at gøre noget som helst? Så har vi en idé. Du kan besøge Æbletorvs Føtex og få en dejlig fruity smoothie onsdag den 10. maj, før eller efter du har været inde at handle. Det er både sundt. Det smager lækkert, det ser godt ud, og du vil kunne lide det. Føtex er sej, vi gør mere for dig.